Velkommen til Flugvinderiet på Fiskeris YouTube-kanal. I dag der er det blevet juli måneds flue nummer 2, jeg skal binde. Og den hedder Leslie Peters og er en flue fra Wales. Og jeg vil starte her med, og jeg har lige forberedt lidt og har lagt talen her med en gul GP. Så jeg går i gang med, hvad hedder det, kroppen her, som er en gul holografisk tændsel. Og jeg beklager lige, at hvis I kunne høre det, så var det lige min arbejdsmobil, der ringede. Men sådan er det, når folk ikke ved, at man har fri. Så, og så skal vi have bundet et underhakkel, det som nogen også kalder et fransk hakkel. Og jeg klipper lige lidt af der sådan en gul fjer her. Og så vil vi lige rundt, sådan. Sad ikke lige som jeg ville have det, så jeg laver den lige om igen. Der skal den lige sidde der. Sådan der. Dens ving, den består af en sort ern, og den har jeg lige herovre. Og det er igen den der med alle mulige farver, jeg bruger. Så har man alle i en og samme pose, og jeg skal lige have en lille bundt. Så. Og så for at den lige kommer til at stritte lidt smule, så lægger jeg lige på tørn her bagved. Så I ser, så hejser jeg den lige lidt. Og så er den klar til at blive klippet her. Sådan. Så kan jeg lige få formet hovedet. Fordi så er fluen faktisk ved at være færdig. Det er en meget enkel flue. Nem at binde. Så man kan hurtigt få lavet nogle stykker. Og gul. Sådan holografisk der, den er, det er altid godt ved Mandal, og så med sådan en sort vinge, det kan laksen altså godt lide, og sparsom bundet, det er rigtig godt. Men det var månedens flue nummer 2 til juli, Leslie Peters. Ha' en god dag, og vi ses på A-Fiskeris YouTube-kanal, Facebook-gruppen, siden, eller på A-Fiskeris hjemmeside selvfølgelig. Ha' det godt. Hej.